Hej, jeg hedder Jane Mørk. Har du sammenkoblet din hjemmeside eller din webshop med din Google Plus? Er den det, opnår du unikke fordele i dit lokalområde. Ligesom du har et facadeskilt på din virksomhed, er det vigtigt, at du også på din Google Plus side tager ejerskab og får indsat logo, billeder, videoer og tekst. På den måde får du de bedst mulige betingelser for online succes. Med over 16 års erfaring inden for hjemmesider og webshops, har vi værktøjerne og viden til at skabe det rette fundament. Kig forbi onlinetjek.dk og book en gratis rådgivningstime. Så er din virksomhed på vej til online succes.